Ja, det her, det er min sommerdæk, fordi nu lykkedes det mig faktisk at få vinterdæk på min Tesla Model Y. Og det var altså noget mere svært og bøvlet, end jeg lige havde regnet med. Nå, men sådan nogle dæk, selvom det er lavprofil, så er de altså tunge at stå med. Så nu har jeg lagt hjulet ind bagi. Men det var nu egentlig også kun for at vise, at jeg har fået pillet min sommerdæk af. Men hvorfor var det egentlig så besværligt? Det vil jeg fortælle om i den her video. Fordi det er jo ikke, fordi det er besværligt at pille hjulene af og sætte nogle nye på. Så det er ikke derfor. Det var mere processen for mig. Hvis du har set nogle af mine første videoer, så husker du måske, at årsagen til, at jeg overhovedet købte en Tesla, det var hele købsprocessen og det, at jeg kunne sidde på en app, eller i hvert fald fra min computer, og så kunne jeg bestille min bil og betale den og kommunikere lidt elektronisk, og så kunne jeg afhente den, og så skulle der ikke ske mere. Nå, men jeg havde nok egentlig forestillet mig, at det at skulle købe nogle nye hjul, det ville være lige så nemt som at købe selve bilen. Det kan da godt være, at jeg overhovedet ikke har forstand på det, men jeg har brugt i hvert fald måske 2-3 gange så lang tid på at finde vinterdæk til min bil, som jeg gjorde på at købe selve bilen. Den her video, den handler om vinterdæk, men hvis det du efterlyser, det er en teknisk sammenligning af 5 forskellige dækmærker og med en meget dybdegående analytisk beskrivelse af gummiblandingen i de forskellige dæk og bremselængder ved forskellige hastigheder og ved forskellige vejfører, så er det slet ikke den her video, du er interesseret i. Så synes jeg, det vil være en god idé at kigge efter nogen, der er meget bedre til at lave sådan nogle test end mig. Det her, det handler om min egen købsproces for at finde nogle vinterdæk til min bil. Da jeg købte bilen, der havde jeg mulighed for at tilkøbe vinterhjul til bilen. Og jeg tror, at de kostede 17.500 for sådan nogle originale Tesla-fælge, inklusiv nogle Pirelli vinterdæk. Og så kom der lidt oveni, hvis man også ville have nogle hjulkapsler. Dem kunne man selvfølgelig bytte om. Og egentlig så tænkte jeg, at det var jo dejligt nemt, men så synes jeg også set på Facebook-sider, at der var sådan lidt tvivl omkring leveringstiden på de her dæk, og når jeg gik ind i Tesla-shoppen, så det også lidt suspekt ud. Så tænkte jeg, det tør jeg simpelthen ikke, fordi hvad nu, hvis min bil den bliver forsinket? Og så tænkte jeg, jamen, det klarer jeg bagefter, fordi det er da garanteret mega nemt. Nå, men jeg fik købt bilen, fik den leveret, og så var næste skridt at kigge på vejrudsigten, hvornår bliver det vinter, og det gør det sådan relativt snart. Jeg fik min bil leveret den 17. oktober, tror jeg det var, og DMI de begyndte jo at sige, at en gang i november, så får vi i hvert fald snevejr, så jeg tænkte, jeg måtte hellere gå i gang. Hvad var mine kriterier for at vælge vinterhjul eller vinterdæk? Det primære kriterie, det var, at det skal være en høj kvalitet. Fordi den eneste kontakt, du har med vejen i din bil, der vejer godt og vel 2 tons, jamen det er et lille bitte stykke, eller 4 små stykker gummi, det er sådan set kontaktfladen. Og der vil man jo gerne kunne bremse og styre, når det virkelig er nødvendigt. Så kvaliteten, det var prioritet nummer 1. Så prioritet nummer 2, at det skulle gerne være lige så nemt som at købe selve bilen. Og jeg havde ønsket mig, at jeg kunne gå ind på en hjemmeside, så kunne jeg pege på nogle hjul, vælge nogle dæk, og vælge et tidspunkt, hvornår jeg vil have dem monteret på bilen, og så kørt hen til en eller anden adresse på et eller andet givet tidspunkt, jeg havde fået, aflevere mit nøglekort til bilen, og så få en kop kaffe, og så chup, så var der nye hjul og nye dæk på. Det tænkte jeg, det må godt nok være nemt. For kender du det her, hvis man har søgt på internettet på et eller andet, eller for den sags skyld bare tale om det inden med sin telefon i lommen, eller hende der Google stående på bordet et eller andet sted, så lige pludselig, out of nowhere, så får man alle mulige reklamer i sit Facebook-feed for folk, der gerne vil sælge vinterdæk og vinterhjul. Og sådan noget fik jeg også. Og jeg så tonsvis af reklamer fra nogen, der skriver komplet vinterhjul, inklusiv fælge og montering. Og tænkte, det var da lige præcis det, jeg ledte efter. Når jeg så klikkede ind på de her, så fandt jeg ud af, at det med montering, det betød, at dækket det blev sat på fælgen. Og så blev de stablet sikkert på en palle og noget vrap rundt omkring, og så blev de sendt med en fragtmand, så ville de blive dumpet ude i min indkørsel. Og så kunne jeg stå der med 4 hjul, som godt nok var monteret på fælgene. Det var ikke det, jeg var ude efter. Så kunne man sige, at det er super nemt at skifte hjul på en bil, og det har jeg gjort rigtig mange gange, jeg kan sagtens finde ud af, men det gad jeg bare ikke. Det synes jeg var for besværligt. Når jeg kiggede mere, og så lykkedes det mig faktisk at finde nogen, og som godt kunne både sælge alufælge, vinterdæk og faktisk også montere dem. Men det var lidt kringlet på deres hjemmeside at få det gjort. Jeg havde ikke noget problem med, at det var i den anden ende af landet. Jeg bor på Midtjylland, og den her butik og specialist, de var over i Vestjylland.
fint nok, så kunne jeg da få en god køretur, måske en kaffepause på vejen. Og så ikke at få glemt på vej hjem en pølsemix. Lige efter Lillebæltsbroen, der er en resteplads. Fantastisk at stoppe der for pølsemix. Det er ikke særlig sundt, men det smager hammer det godt. Nå, det viste sig, at det var et godt kampagnetilbud, de havde, uden tvivl. Og de der fælge, de så faktisk ret flotte ud. Men så havde de nogle dæk, som var en del af det der kampagnetilbud, som jeg aldrig nogensinde har hørt om. Og der er jo masser af sådan nogle no-name dæk, og så er der nogen, der har en god aftale med dem, og så markedsfører de dem som værende. Enten, hvis der er nogen, der sådan, er helt vilde med marketing, så overdriver de og siger, at det er verdens bedste dæk, det her. Det gjorde den her butik nu. De var nu ærlige omkring det, og de reviews, jeg så af det her dækmærke, jamen det var også, det er et godt middeldæk. Det var ikke et middeldæk, jeg var på udkig efter, på ingen måde, og det var ikke et no-name. Jeg vil gerne have et af de kendte mærker. Det gjorde mig egentlig ikke så meget, om det var Goodyear, Michelin, Continental eller Pirelli. Det er fint. Det ville være fint til mig. Eller de her Nokian-dæk, som er lavet, så vidt jeg husker, i Finland. Det ville også være super godt. Men det var ikke helt så nemt i det der kampagnetilbud på sådan en komplet hjul. Og så skulle man ringe og alt sådan noget. Så begyndte lige pludselig at blive, så skal jeg ringe, og så skal jeg snakke med nogen og fortælle, hvad jeg gerne vil have. Og så skal lige regne en pris på en lommeregner. Det kan godt være, det ikke er sådan, men det var sådan, jeg forestillede mig det i hvert fald. Det var sgu alligevel besværligt. Det lykkedes mig faktisk ikke at finde nogen, i hvert fald online på Sjælland, hvor jeg ligesom kunne bestille hele det, jeg gerne ville. Hvor jeg kunne se up front, uden at skulle snakke med en i telefonen, som skulle prøve at forklare mig, hvordan sådan nogle dæk de var, eller hvordan sådan nogle fælge ser ud. Og det kan godt være, at jeg kan kigge godt nok, men nu er jeg ikke helt nybegynder, når det gælder at bruge internettet, lad mig sige det sådan. Men anyway, det lykkedes ikke mig at finde noget. Nå, hvad gør man så? Så tænkte jeg, at nogle af de andre, der reklamerede med sådan nogle komplet hjul, det var blandt andet Superdæk Service. Og der havde jeg hørt fra ham, min kollega, der loggede mig til at købe en Tesla, at jamen, der kunne jeg få en aftale hos FDM, og så var det inklusiv dækhotel og alting, og de der sådan Superdæk Service, de klarede det hele. Jeg tænkte, det skulle da lige præcis det, jeg skulle have. Men jeg kunne ikke helt sådan, så kunne jeg finde måske sådan nogle helt standardfælger, men ikke noget, der sådan lige, synes jeg, matchede, hvordan sådan Tesla ser ud. Og da jeg så nærlæste FDM-betingelserne på den der sådan, aftale, som vist nok kostede, jeg tror jeg skulle 1800-1900 kroner om året eller sådan noget, måtte ikke hænge mig helt op på. Men det var i hvert fald dyrt. Det var sådan en plus et eller andet premium-aftale til overbygning på vejhjælp. Og der stod derinde i, at hvis man havde sådan en, så kunne man også få skiftet dæk 2 gange om året. Og så stod der med små bogstaver, 1 gang hver 6. måned. Og det vil sige, at hvis jeg så skifter i november, så skal jeg vente helt til hvad maj eller sådan noget for at få skiftet igen. Det er altså for sent at få sommerhjulene på. Så hele det droppede der igen. Nå, og så begynder metalorerne altså at skrive om, nu bliver det snevejr. Jeg var lidt utålmodig for at få nogle vinterdæk på, fordi jeg kører en del i Sverige. Og der ved jeg, at når vi runder 1. december, så er det lovkrav om, at man skal have vinterdæk på. Så kunne jeg jo være strandet der lige før Øresundsbroen og være nødsaget til at tage et tog til Göteborg. Det var jeg altså ikke særlig meget for. Nå, det er muligt, at du synes, at det lyder meget besværligt, og at jeg virkelig gør det mere besværligt, end det overhovedet er. Men husk på, det her det er bare for mit eget synspunkt. Det kan være, at du har en helt anden tilgang til det, og det er super fint. Men hele mit projekt med den her Tesla, det gik faktisk ud på at prøve at gøre købsoplevelsen både anderledes og især nem og uden for meget ringeri og snak med sælgere. Nå, jeg endte faktisk med at beslutte mig for, at det var for besværligt at finde et komplet sæt hjul, som jeg kunne via en hjemmeside bestille tid til at få installeret på min bil, og som jeg kunne se prisen på. Så jeg tænkte, okay, så køber jeg mig lidt tid med at sige, nu tager jeg de fælge, der sidder på bilen, og så finder jeg nogle dæk af den slags, jeg vil have. Så finder jeg nogle, som jeg synes, jeg har tillid til, som kan montere dem her, og hvor det samtidig også er lidt nemt. Min bil, den blev leveret fra Tesla med nogle dæk på, der hedder Continental Sport Contact. Og jeg har været inde og kigge på alle mulige dæk, fordi det er nemt nok at finde forskellige reviews af dæk. Et af dem, som jeg faktisk har haft tillid til igennem mange år, det har netop været Continental. Så det lykkedes mig at finde sådan nogen, som også var anbefalet til Tesla, og nu sidder jeg lige og kigger på min biltelefon, for jeg kan simpelthen ikke huske alle de der bogstavsbetegnelser udenad. Men de hedder Winter Contact TS 870P,
Og så har de selvfølgelig de der sådan, numre med, hvor meget, meget tryk de kan klare, hvor stor hastighed og sådan noget, de kan klare. Så den er fin. Så tænkte jeg, dem vil jeg bestille, og så vil jeg få sat dem på min originale fælge. Og så kunne jeg bruge vinteren til at finde nogle alufælge, som jeg vil have til sommer. Og så kan jeg tage de der sådan, Continental-dæk, der fulgte med bilen. Og så kan jeg få sat dem over på nogle andre 19-tommer hjul. Så tænkte jeg, det ville være smart, når den tid kommer. Og det kan godt være, at det er dyrere, fordi så skulle jeg bare købe dæk, så skulle jeg ikke købe en eller anden komplet julepakke osv. Men det gjorde ikke så meget, tænkte jeg, fordi nu var jeg der, hvor jeg godt ville have vinterdæk på, men jeg ville gerne have, at det skulle være en lille smule nemt. Jeg fandt de her dæk hos Superdæk Service, og så kunne jeg inden for hjemmesiden, der kunne jeg godt bestille en tid, men alligevel så synes jeg, at det så lidt mærkeligt ud med det der tidsbestilling. Jeg er i hvert fald med at ringe til dem, og selvom jeg ikke var meget for det, jeg var på kø i 5-10 minutter og talte med en venlig dame, og hun bookede en tid for mig allerede, tror jeg, 4 eller 5 dage senere i forhold til, hvor jeg ringede. Så det var jo fantastisk. Og cirka 12 kilometer fra, hvor jeg bor. Så kørte jeg derhen til den aftalte tid, og ja, de havde tid til mig, og de vidste godt, at jeg skulle komme. Det var super fint. De satte dækkene på. Jeg fik en kop kaffe. Jeg tror, der gik 20-25, måske maks 30 minutter med projektet. Og det var fedt. Så sad jeg og læste i nogle blade derinde. Kom mekanikeren ud bagefter og spurgte, om jeg skulle have dækkene med hjem. Ja, det ville jeg gerne. Fordi jeg tænkte, jeg vidste ikke, om jeg ville bruge dem igen fremadrettet. Så var der ingen grund til at oprette noget dækhotel. Så kunne jeg have dem til at stå derhjemme. Og så kunne jeg jo også komme til at gøre dem rent. Men det kommer vi tilbage til lige om lidt. Nå, men nu hvor jeg har den der faktura fremme for at se, hvad det var for en dæk, så kan vi lige tage prisen på dem. Det, jeg kom til at betale, det var 11.479 kroner og 65 øre. Og det var alt inklusive, det vil sige inklusive montering, ikke kun på fælgen, men også tilbage på bilen igen og afbalancering og alt det her. Og som sagt, det kunne godt være, at det kunne have været gjort billigere, men jeg synes, det var fint, og jeg fik den service, som jeg havde forventet. Og så fik jeg min dæk med hjem. Nå, men allerede 2 dage efter, jeg var kommet hjem med min dæk, og jeg havde lige prøvet dem ude på motorvejen og kørt det samme stykke tilbage, som jeg kørte ud, og jeg synes altså overhovedet ikke, at jeg kunne høre forskel. Det var ikke fordi, at de larmede hverken mere eller mindre end de andre. Og det ved jeg, når jeg læser diverse Facebook-grupper, så er det et stort spørgsmål. Larmer de her vinterdæk mere end almindelige dæk? Om man kan høre forskel på 1 dB fra eller til, det tror jeg faktisk, man skal være nærmest lydtekniker for at kunne. Jeg synes ikke, der var nogen forskel at høre. Men jeg kørte jo på tør vej, så jeg kunne ikke rigtig vide, om de kunne stå fast eller ej. Så det havde jeg til gode. Men jeg skulle ikke vente mere end 2 dage, fordi så skulle jeg faktisk en tur til Göteborg. Og da jeg kørte hjemmefra på Midtjylland, allerede da jeg nåede omkring Køge, så blev det både snestorm. Og efterhånden så var vejen fyldt godt op med sne og lidt sort is nedunder. Og det fortsatte faktisk hele vejen, bortset lige fra selvfølgelig under Øresund, da man kører ned under tunnelen der. Der var ikke is og sne dernede. Men hele vejen op igennem Sverige, et godt stykke forbi Helsingborg. Og det var, synes jeg, nærmest den ultimative test. Jeg følte, at de her dæk, de stod ganske udmærket fast på vejen. Jeg kunne bremse. Jeg skulle lige vende mig til. Jeg har stadigvæk kun cirka 6 uger inde i at være Tesla-ejer. Så det her med, at når jeg slipper spileren, så bremser den, eller i hvert fald har modstand på baghjulene. Der kunne jeg godt mærke nogle gange, hvis jeg fik sluppet spileren lidt for hurtigt, så kunne den altså godt give sådan en lille nyk. Men der var lynhurtigt til at reagere på det og så stoppe op. Men det kunne lige slå måske 10 cm med røven. Men der var altså også sort is nede under. Så blev det tørvejr, og det gik fint op til Göteborg, og deroppe der lå en masse sne, og så kunne jeg få testet, at den både kunne bremse og accelerere der, og det var super godt. Så min dæk, dem er jeg super godt tilfreds med, og jeg må nok hellere sige, for god ordens skyld, og så forbrugerombudsmanden, han ikke er i tvivl. Jeg har selv købt min dæk. Jeg har ikke fået nogen som helst rabat. Jeg har købt dem til den læste pris, der blev oplyst. Jeg har ikke fortalt, at jeg har tænkt mig at lave en video om det på nogen måde. Så det er mine egne penge, jeg har brugt på min dæk. Der er ikke nogen som helst reklame for nogen i det her. Og jeg har ingen fordele ved nogen af de leverandører, som jeg nævner på nogen måde. Heller ikke, når jeg om lidt kommer til at fortælle om nogle gode bilplejeprodukter.
Nå, men en af de ting, der jo blev anbefalet henne hos Superdæk Service, hvor jeg fik sat min hjul på, og som i øvrigt, tænker jeg, hvis man har været bilist i flere år, så er det sådan en almen viden, at når man har skiftet hjul, så er det en god idé efter nogle 100 km, og lige efterspænde dem en gang med det rigtige moment. De anbefalede derhenne, at jeg skulle gøre det efter 200 km, og jeg skulle spænde med 180 Nm. Jeg tog hjem, og så tjekkede jeg i manualen til min Tesla, og de 180 Nm, det var ikke helt korrekt. Det var måske en lille overdrivelse, fordi Tesla til min bil derovre anbefaler 175 Nm. Og det er altså ikke noget, man bare kan mærke i hånden. Der skal man bruge en momentnøgle for at få gjort det rigtigt. En momentnøgle, for dem, der ikke ved det, den ser sådan her ud. Det er sådan ligesom en stor skraldenøgle til et topnøglesæt, og så sidder der hernede, så kan man dreje på den og indstille præcis det moment. Og når man så kører med den sådan der, så siger den klik, klik, når den rammer det der moment, så kan den ikke spænde mere. Og til den, der skal man selvfølgelig bruge en top, og til i hvert fald til min Tesla her, der er det en 21 mm. Og der kan man få sådan nogle her, hvor der sidder noget plastik udenover, som drejer mere rundt. Og det har faktisk den fordel, at når man gør det på nogle pæne alufælger, og måske endda hvis de er lakeret, så skulle den her smutte en lille smule, så ridser den ikke noget, fordi der sidder det her plastik på. Så den ryger på her, bum, og så kører man bare med det der moment, eller indtil at den siger klik et par gange. Husk, når I skal have de der hjulkapsler af, hvis det er sådan en med hjulkapsler, I har, så lad være med bare at flå dem af med en hånd. Brug lige lidt ekstra tid på det. Tag gerne handske på, for de kan jo godt være lidt beskidte, de der. Og så tag godt fast med begge hænder, sådan cirka i midten. Og så træk forsigtigt ud. Og når den så lige har givet slip der, så lad være med bare at flå til. Så gå videre til den næste og fortsætte hele vejen rundt. Så kan man få dem af uden at ødelægge dem, og det er egentlig super nemt, og de er også nemme at få på igen. Lige et tip igen, når man bruger sådan en momentnøgle her, som er ret lang, og der skal så meget kraft på, så skal du passe på to ting. Du skal først og fremmest passe på dine fingre, fordi hvis den glider, og du trykker rigtig godt til, så kan du altså godt lige få skravet huden af knoglerne og slå dig lidt, så det er ikke så rart. Nummer to, du skal selvfølgelig også passe på din bil, fordi hvis man bare har den sådan her, så kommer den relativt tæt på lakken, så du skal sikre dig, at den her top, den er helt inde over hjulmødsringen, og så kan du spænde. Så tag dig lige god tid til det vil jeg anbefale. Og for nogen, der er det jo super logisk, men er det første gang, du prøver det, så gør lige det. Man kan også, og der følger med sådan nogle momentnøgler her, der følger sådan et lille forlænget stykke her med. Og det kan man med fordel sætte ind imellem her. Så får man lidt mere at give af, men til gengæld så bliver det også en lille smule mere ledløst, medmindre man giver mange tusind kroner for sådan et sæt her. Det har jeg ikke gjort. Jeg tror, jeg gav 250 kroner for momentnøglen og 100 kroner for sådan et sæt med sådan nogle top i her. Nå, så langt så godt. Så har man fået efterspændt hjulene og fået sat de der hjulkapsler tilbage igen. Og så for mit vedkommende, der tog min dæk med hjem, så tænkte jeg, at det var en fantastisk mulighed for at få dem rengjort og gjort klar, sådan at det faktisk ser ud som nye dæk, når jeg skal have dem på en gang til foråret igen. Og jeg har taget sådan en kasse med her, som jeg jo har nogle gange, og vi kan prøve at kigge, hvad der er nede i sådan en. Det første, når nu jeg har dækkene, det er at få dem gjort rent. Og til det, der bruger jeg dels sådan en børste her, sådan lidt ret stiv børste, som er god, og det er 100 gange nemmere, når man har dækkene løst. Så kan man, jeg havde et par bukke, og så lå de der ovenpå. Så kan man stå og gøre det i ro med. Og så for, I kender måske det der brune noget, der sætter sig rundt på dækket, det ser sådan lidt træls ud. Der har jeg brugt sådan et produkt her fra nogen, der hedder Autoglans, der hedder Rebound. Sprøjter man lige på en gang, og så kan man lige med fordel komme en lille smule vand på her, og så børster man bare rundt hele vejen på dækket. Så hiver den faktisk ret god til at hive det der brune snask ud af dækket, og så skyller man efter med godt med vand bagefter. Næste step, og det har jeg ikke gjort endnu, så det skal jeg hjem og gøre, fordi nu er min dæk tørre, men jeg skulle lige bruge det ene af dem til at vise noget her i dag. Så er der på sådan nogle dæk, der I måske lagt mærke til, så er der sådan en grim plet på dækket. Og nogle af de kan godt lide at have den der plet. Jeg kan ikke lide den. Jeg synes ikke, den hører til der. De kan godt være lidt genstridige at få af.
Det, jeg har fundet ud af, jeg har prøvet med alle mulige forskellige slags ting, det, jeg har fundet ud af, virker super godt. Det er så noget egentlig til at fjerne pletter fra med asfalt, der kommer op, eller tjære, der kommer op af siden på bilen. Så lige et par drøber på en mikrofiberklud, og så med fingeren, så er den der røde plet væk super hurtigt. Når man har gjort det her med børsten, virkelig sikre, når dækkene er tørre, at de så er helt rene. Og så kan man med fordel, hvis de stadigvæk er lidt beskidte, så kan man bruge sådan en eller anden APC. Nu har jeg taget den her Citrus Power Cleaner Plus. Det lyder voldsomt. Den er super god. Der skal ikke så meget til. Lad være med at plader det hele ind, men igen på en mikrofiberklud, så bare sørg for, at der, hvor du skal komme noget på, at det så er rigtig rent. Nå, hvad skal man så komme på? Der findes jo utallige forskellige slags af det her dækshine. Og der findes også mange meninger om, hvordan sådan noget skal se ud. Nogle de vil gerne have sådan, at det hele det står og ser ud, som om dækket det nærmeste vådt. Nogle de vil gerne have, at det har en mat look. Og nogle de vil gerne have, at det egentlig bare ligner, som det gjorde, da det var et nyt dæk. Jeg er en af dem, jeg foretrækker, at det har det mat look, og egentlig ser ud, som om det er et nyt og frisk dæk. Jeg er ikke så meget til det der sådan er rigtig shiny. Jeg har prøvet en del forskellige, og har man fået noget, der er lidt for shiny, så kan man med fordel måske lige tørre det af en ekstra gang. Men det har det med at stadigvæk se shiny ud. Det er ikke så meget til mig. Det, jeg har fundet, som jeg har prøvet sidste år nogle gange, det er noget fra dem her, der hedder Soft 99, og det hedder Tire Wax, så dækvoks. Det skulle da noget mærkeligt noget. Men det er super genialt. Man lukker den der op, og så følger der sådan en applikatordims her med, som er sådan en svamp. Den dypper man ned i det der, og så kører man, fordi så kan man komme ind i alle de der små revner, der nu er der, hvor der er skrevet logo, eller hvis der er et eller andet, der ser flot ud. Så kan man komme ind med det her. Og så lige lad det sidde lidt, og så bagefter tør det rigtig, rigtig godt af med en mikrofiberklud, og det skal være en mikrofiberklud, du bare tænkte dig at smide ud bagefter, lad mig bruge den dyre på det. Så en engangs, eller den skal helst være ren, men en, som du tænker, den har måske udtjent, hvad den nu skulle. Det her, det, hvis man tørrer det ordentligt af, så efterlader det ikke sådan en fedtet og blank overflade, men tværtimod sådan en mat, der egentlig bare får dækket til at suge, som om, at det er nyt. Og så har det, ligesom mange andre af de der Soft 99, faktisk en lille smule vandafvisende effekt, så vand og møg ikke hænger lige så nemt fast på dækket. Jeg ved ikke, om jeg lagde mærke til sidste år, hvor lang tid det holdt. Altså, det holder jo ikke en hel sæson. Skal måske komme det på en gang. Det ved jeg sgu ikke, hver anden måned eller sådan noget, tror jeg, er meget passende at få renset dækkene i bund. Men når nu det så bliver forår, og jeg skal have min dæk på, nogle forhåbentlig nye alufælge, som jeg får købt, jamen så får jeg nogle dæk på, der i det mindste ser pæne ud. Jeg har købt så nogle dækposer. Jeg tror, jeg købte, eller jeg ved, jeg købte dem i til Hansen, og jeg tror, jeg gav 160 kroner for sådan en pakke. Og de skulle angiveligt passe til fælge, eller til hjul op til, eller fælge op til 22 tommer. Og jeg tænkte, jeg satser på, at der er plads til dem. Jeg har ikke testet det nu, så det kan godt være, at det var spild af penge, og så må jeg finde nogle andre. Men når de så er tørre og har fået det der på, så kommer de i sådan nogle dækposer, og så står de klar til at komme med hen et sted, hvor de skal på nogle alufælge til foråret. Nå. Det var som sagt min proces omkring at få vinterdæk på min bil, og det kan godt være, hvis du er nået hertil, så tænker du måske, hold da op, det er godt nok besværligt. Ja, det kan også godt være, at jeg har gjort det besværligt, men jeg har lært en hel masse undervejs, og synes faktisk, det har været spændende. Jeg var en lille smule irriteret over, at jeg ikke kunne få det lige så nemt. Jeg ville have det bare med på en webshop og bestille nogle dæk, hvor montering rent faktisk betød, at det kom på min bil, men ja, man kan ikke få alt, hvad man ønsker sig. Jeg skal ikke komme med en anbefaling til, hvad for nogle dæk, som du skal vælge til din bil. Men jeg vil dog komme med en anbefaling. Det er, lad være med lige at tage det første og det bedste, men brug lidt tid på at lave noget research, og så sætte nogle prioriteter. For mig var prioriteterne, som sagt, at det skulle være god kvalitet, og at bilen skulle kunne styre og bremse, når det er nødvendigt, og så at processen skulle være nem. Det kan være, at prioriteterne er helt anderledes for dig. Så prøv at være opmærksom på dem, i stedet for lige at hoppe på det første tilbud. Det er nok min bedste anbefaling. Så vil jeg bare sige tusind tak, fordi du har kigget med. Nu vil jeg hjem og have en kop varm kaffe. Kan du have det godt? Hej!